sjovt spørgsmål, det får vi tit faktisk. YouTube på fuldtid, ikke? Det er sådan en drøm, mange har, det der med, nu skal jeg leve YouTube, nu skal jeg... Og så måske så mange har det, nu lever jeg det fede liv, sådan det der, så bare lave videoer, så tjener jeg lige kassen på det. Så nemt er det heller ikke. Der er mange sådan risikoer ved at leve af YouTube. Altså, vi er nogle af de få, der kan leve af det. Men når man så tænker på, jeg tror, vi kan sige, at vi er de eneste dansktalende, der faktisk kan det. Det viser lidt, hvor risikabelt det faktisk er at begynde med det. Der sker meget hele tiden, og det bliver måske mere og mere, hvad kan man sige, muligt at gøre det. Men det er igen en ting, ikke? Vi vil meget gerne sørge for, at vi har fokus på, at vi har en god uddannelse og sådan noget. Så vi ikke lige pludselig bare står der i en situation, at YouTube har lavet en ændring nu. Der er vi faktisk på spanden. Nu kan vi ikke gøre noget som helst længere. Så vi kan rigtig godt lide det med, at vi sørger for, at vi har en uddannelse på plads, sådan, så vi har noget at falde tilbage på i fremtiden. Fordi man ved jo aldrig. Det kan ske så meget, ikke? Altså. Husk at uddannelse er vigtigt. Ja, det er ret vigtigt. Det er en rigtig god idé at opdage. Men det kan man godt se, at der er nogen, der laver den fejl. Om jeg har problemer på YouTube nu, så dropper vi bare vores uddannelse til. Måske en god idé at sørge for, at det er på plads, fordi det kan du altid regne med. Hvorimod det her, det kan lige pludselig bare falde ned, og du ved det aldrig. Men det kan også bare blive ved. Det er svært at sige. Så. Men ja, det kunne være fedt, men det må vi jo se, hvordan det går. Jeg har 2 ting. Kan I godt spille noget mere Saints Row? Vi har tænkt os at spille det nye, så ja. Ja, der er en ny udvidelsespakke til Saints Row, som vi rigtig gerne får snart. Det gør vi. Hvorfor er Samaritas Steam-profil privat? Jamen, jeg har lidt den med, at jeg plejer ikke kun at acceptere venner og dele ting og sådan noget på min Steam med folk, jeg sådan kender personligt. Men det er sådan lidt det med, at vi har jo en officiel, og vi har jo den her officielle Steam-gruppe, som vi også skriver ting og sager til. Så men jeg vil altid så holde mine medier lidt private. Det er lidt, ja. Det er også selv. Det har hun gjort. Jeg har lavet den helt på bunden. Men der findes sådan nogle programmer, man kan bruge, der gør det lidt nemmere, hvor man sådan kan sidde og se, når man har siddet og tegnet figuren, så kan man sidde og se. Ja, det tror jeg noget. Ja, jeg tror, det hedder MC-skin. Det hjælper en rigtig meget med at se. Nej, jeg skal også sige 2 ting. Når I skal spille Pixelmon eller sådan noget, bruger I så Teknik Launcher? Der har vi faktisk selv installeret det, men man kan sagtens bruge det der i stedet for. Det er næsten lidt more i sidste ende. Det var fordi, du spillede det igen, der var